Den svenske og den danske stat har lagt sig fladt ned for islam. Den svenske og den danske stat er bange for islam. Derfor bryder de deres egen grundlov og nægter os og ytrer os og forsamler os. Det er et brud på grundloven, og vi vil ikke finde os i det. Vi vil ikke finde os i det. Så nu brænder vi Koranen her i Rosengården i Malmö. Stoppa det trådbussar. De är planering med dem.